Hej sammen og velkommen til Du spiller hjørnet! Ja, i dag, jeg ved om det er Du spiller hjørnet, og derfor sådan, jeg til dag om en, faktisk, som hedder Mathilde Wagner. Og ja, jeg synes, vi er dumme damme. Mathilde Wagner, hun er 16 år gammel. Og jeg ved ikke, hvornår hun er blevet født eller har fundet i dag. Fordi du kan ikke finde nemlig, og det er alt jeg meget tid af, at det nok bliver bedre til at vise det, og det når jeg alt meget fra min hjerte. Og så hun er både model, og så er hun duespiller, dagter og youtuber. Ja, og så har hun været med nu på Baba, som hedder hun er blandt andet med i over 18. Der er hun med i Dagsen. Og så har hun også med i Dagsens Befærdige Jul. Og så har hun med i Uster. D-I-Y. Som jeg ikke finder ud af, det er de her. Og der er hun med i en serie på DRTV, som hedder Under Dynen. Under Dynen med Lalle Lind. Og så hun også med i Dagsbog Sandheden med Nune Tansbein. Og så hun også med i MDB 2009. Nej, ikke 2019, mener jeg. Sorry. Ja, og det er det, jeg ved om hende faktisk. Men det er faktisk også sådan, hun har også en YouTube-kanal. Som jeg da næste under beskrivelsen, hvis I vil danne, se hvad hun laver. Og så nytter jeg også til hendes Instagram ofte. Og så vil Martin huske hende for alle det her ting. Jeg har faktisk lavet videoer om hende før, faktisk. Og, som jeg også lige nævnede. I den sidste afsnit, at jeg har lavet en video om mine yndes onde duespillere, nemlig. Og den der er også næste under bedrivelsen, hvis det er ofte. Og så vil bare den hvis du ser med, så vil bare den sige det samme, som jeg har sagt i den video. Jeg synes stadig, hvis du er tydelig og attitude til og at være foran af dem, og det synes jeg, du er, nemlig. Og du har de der fejlånde, som man barner på stærmen. Og jeg synes det samme, som jeg har sagt, nemlig. På den video, og der er ikke noget, jeg har ældret. Og jeg synes, du er hammerende dygtig, og jeg håber, du bliver ved med den nævne, nemlig. Og det håber jeg så meget, du dør. Fordi det er det bedste, nu siden jeg har set med dig. Og jeg har set stærken tiden. Jeg er faktisk ikke udkommet, når jeg var faktisk. Men det har jeg. Ja, man siger det. Bare lige sige, jeg har 6 dagen, og den har man 2 sager. Og jeg har ikke 6 over dagen, men det er det, jeg er begyndt på nu. Det er det, jeg faktisk er begyndt på nu. Ja. Det var det med Mathilde Wagner, og så er der nogen af det scene, og så, ja, det var det for den her video, og så håber jeg, at I får, og som sagt, I må meget den donere og abonnere, hvis I har lyst, og I må meget den også rette, kommentere, hvis I har noget på nærtet, og så må I meget den lille video med jeres venner og familie. Så må I have en fantastisk dag og en fantastisk aften. I love you!